Vil du også gerne lære at få kontrol over din vrede? Så lyt med. Det er jo sådan, at vi mennesker kan ikke bestemme over vores følelser eller tanker. Hvornår er det, de kommer til os, og hvornår får de kontrol over os. Men der er en ting, som vi kan kontrollere. Det er nemlig enten om vi vil gerne reagere, eller om vi vil gerne respondere. Jeg er mor til 2. Og jeg har været i de situationer, hvor jeg skulle sige til mit barn for 5. gang, at nej, min søde, du kan ikke få is før aftensmad. Eller kan du være sød og samle dine ting op, eller sko op. Eller kan du være sød og slukke den der skærm nu. Og så kunne jeg godt mærke, at min vrede den var så højt oppe inde i mig, at jeg kunne mærke, at min toneleje var slet ikke sådan en, som jeg tænkte, at det burde være. Og så kom til at sige nogle dumme ting, skæld ud, som jeg fortrudt bagefter. Så her vil jeg gerne dele med jer noget. Det er nemlig det, som sker med os forældre, at i sådan nogle konfliktsituationer, vi går fra at være søde og rare og anerkendende og tålmodige, indtil vi pludselig kan mærke vores vrede, og den eksploderer. Og når den eksploderer, når vi er derovre i den der felt, så er det nemlig sådan, at vi kan ikke styre det, ikke? Det er meget, meget svært at bare slukke den. Så det er virkelig, virkelig svært sted at være for os. Og det andet ting er nemlig, at det der tilstand fra, det er okay, og vi griner indtil jeg begynder at skælde ud og råbe på mit barn eller ægtefælle. Så det sker på en splitsekund. Det sker bare så hurtigt, og de andre fortæller os, at jeg forstod det ikke, hvorfor hun blev pludselig så vred, og hvorfor begyndte hun at skælde ud eller råbe, ikke? Det er sådan, vi mærker selv, og det er sådan, de mærker os. Og vi kan ikke få kontrol over, hvornår det sker med os. Men der er en lille ting, som vi har kontrol over, nemlig. Og det er, at før vi skifter fra den ene til den anden sted, så er det en lille area, det er sådan en lille område, ligesom i lystrafik, ikke? Som hedder gul lys. Så ligesom det samme, du ved, når med følelser er det samme, så det vil sige, at det er ligesom, du bider i et citron, og så får du den der Så der sker også, at i starten vi er søde, og det hele er okay, og pludselig så får vi det der men vi mærker den ikke nemlig. Det derovre, det er en meget vigtig detalje, at vi mærker den ikke, og så ryger vi meget hurtigt i den der vred. Så når du begynder at lære at lægge mærke til den der gul lys, og mærker og begynder at mærke, hvornår er det sker, den der shift, og jo tidligere du mærker den der shift her eller der, lige før din grænse. Det er det, jeg sådan plejer at sige til mine børn, at jeg kan mærke, nu kan jeg godt mærke, at jeg nærmer min grænse, så vidste det godt, hvad det jeg snakker om i virkeligheden. Og så kunne det bedre lytte til mig. Og jeg var i bedre tilstand. Pludselig så skaber jeg nemlig den der mulighed til at respondere, i stedet for bare at reagere sådan, som jeg plejede, så kunne jeg pludselig få mulighed til at respondere og sige det på en ordentlig måde, at nu kan jeg godt mærke, at jeg nærmer min grænse. Nu har jeg spurgt dig for 3. gang, at nu skal du slukke den der skærm eller noget andet. Så jeg begyndte, at selvom jeg skulle sige, at jeg var vred indeni, jeg kunne stadigvæk styre min tilstand, hvordan jeg var, og styre min toneleje, sådan at den var ikke for høj. Så det der lille værktøj, jeg bruger i min miniforløb, som hedder for at styre på dine følelser, hvor jeg lærer hjælper folk med at lære at få kontrol over sine følelser. Og den vigtigste del, implementere den viden, som jeg deler med. Ja, men så husk på, at den vigtigste detalje, du kan lære, så nemlig at begynde at lægge mærke til, hvornår er det, du får den der shift, for at skabe en mulighed både til dig selv og til dine børn, at reagere og undgå konflikten, og reagere på en ordentlig måde, for det er sagt på en ordentlig måde. Så god arbejdslyst!